siden efteråret sidste år. Det lyder måske mærkeligt, men jeg kan godt lide glas og flasker. Min første snaps, jeg lavede, var en blommesnaps. Og den blev helt vildt god. Ja. Det havde jeg slet ikke regnet med. Hvad spiser vi og drikker vi i dag? Hvad er konceptet? Vi har en lille snapsebrunch. Så vi har nogle rigtig lækre croissanter og en kanelsnegl. Og så har vi tre forskellige typer snaps, jeg har lavet. Det her er en citrussnaps. Den er lavet på grapefrugt og noget lime. Og så har vi en ingefær snaps med noget lime også og noget vanilje. Og den sidste her er passionsfrugt snaps. Så det bliver spændende at smage. Velbekomme. Velbekomme. Det er vores luksus pinsedag croissant. Ja. Yeah. Mm-hmm. Skal vi prøve en bid med noget snaps? Mm-hmm. Mm-hmm. Vil du, du prøve den der? Mm-hmm. Så prøver jeg citrus. Skål. Jeg synes, de er velegnede, kan man sige det. Ja, velegnede. Ja. Ja. Til brunch. Til brunch, ja. Og du foretrækker at lave kryddestaps med sukker? Ja. Mm-hmm. Ja. Mm-hmm. Min tidlige erfaring med snaps har været, at den har været meget skarp og har været meget stærk og bitter. Så tror jeg, at sukker er et godt alternativ til folk, som ikke kan lide den der skarpe smag. Mm-hmm. Og at det brænder hele vejen ned gennem halsen, det synes jeg ikke er nice. Jeg vil gerne have, at det smager godt, også på vej ned. Jeg har taget. Ja, ja, ja. Den der pointsnaps. Nej, hvor lækkert. Tørte du smager? Tørte du? Do you dare? Tør du? Jeg tør. Tør du smager? Det er uden sukker. Det er godt farve. Det kan jo godt være, at jeg ikke kan lide den. Jeg bliver ikke fornærmet. Du bliver ikke fornærmet. Nej. Wow. Ej, det dufter. Den ser virkelig fin ud. Ligner fortyndet honning. Og så skal du smage passionsfrugt. Passionsfrugt. Ja. Skål. Den er jo helt klart mere skarp end hvad jeg vandt. Ja. Ja. Men den er meget sød. Ja, så skal vi måske prøve den her kanelstang. Hold den op, kanelstang. På med den her rigtig smukke tyk kanel. Yes. Mm-hmm. Altså, jeg er en sukkergris. Så aha. It comes out the truth. Så kan jeg jo rigtig godt lide, det er meget sødt. Aha. Ja. Her er passionsfrugt snaps. Så det bliver spændende at smage. You have an ASMR voice. Yeah, you just need to go a bit like this on the bottom. Oh, yeah, yeah! ASMR snaps videos.